Den her video, den handler om sommerfuglbusken. Og vi er i den sidste halvdel af april måned, og jeg skal have klippet noget af min sommerfuglbusk, som jo sidste år stod med de her meget lange, fine blomster i august-september måned, og tiltrak en ufattelig masse smukke sommerfugle. De er jo selvfølgelig visne nu, men det er ikke kun blomsterne, der er visne i år. 2021 har været en rigtig hård vinter, og den her Buddleia, som er det latinske navn på sommerfuglebusk, den stammer jo ikke fra Danmark af, så det er det, vi kalder for en halvbusk. Og en halvbusk, den kan godt, især i sådan nogle vintre her, fryse temmelig meget tilbage. Så jeg vil lige vise jer, hvordan man egentlig finder ud af, hvad der er dødt og hvad der er levende på sådan en sommerfuglebusk. Så se med her. Tilbage i februar-marts måned, der stod de her skud her. Rigtig fine og grønne og saftspændte. Og det er jo netop det, en busk, der kommer lidt langvejs fra, den har en tendens til, at den springer simpelthen ud på nogle tidspunkter af året, som ikke lige passer til de danske forhold. Herovre bagved kan I se, at der er nogle af skuddene, som stadigvæk er grønne. Og det giver mig da lidt håb om, at der jo er liv i meget af min busk endnu. Når man skal tjekke, om ens plante den er saftspændt og levende i grenene, så kan man ved at åbne sin beskæresak sådan her, lige tage et skrab. Stille og roligt et lille skrab. Og desværre så er vedet herinde under barken, det er fuldstændig brunt og dødt. Så den her gren, den er simpelthen ikke, den er ikke levende længere. Jeg fortsætter så sådan set på grenen længere ned. Den kommer helt herindefra. Og hvis jeg skal tjekke, om der overhovedet er liv i den gren her, så gør jeg det på samme måde. Jeg laver et forsigtigt skrab på barken. Og desværre er den jo også død her. Så hele den her sidegren her, den skal jeg have klippet af. Der er simpelthen ikke liv i den. Jeg har simpelthen lavet et lignende lille snit her på den her gren, hvor det grønne skud er. Og der er helt anderledes liv i den her gren, hvor saftstrømmene kan forsyne de nye skud med vand og næring. Ja, det er desværre en kæmpe gren, jeg her skal klippe af min sommerfuglebusk. Men der er intet liv i den. Den er fuldstændig død og vissen. Og heldigvis er der i den her side af busken masser af liv, så der er håb for, at min sommerfuglebusk den springer ud igen. Men der er altså også store skader, og den bliver reduceret væsentligt i størrelsen efter sådan en hård vinter. Nu har jeg fjernet de par døde grene, som simpelthen ikke havde mere saftspænding i sig, og tilbage står jeg med en god armfuld grene her, og de er 2,5 meter høje, og de voksede sig så høje fra sidste år, hvor jeg netop klippede busken ned til den her størrelse. Der kan jeg se, at jeg har klippet sidste år, simpelthen for at få bedre forgrening på busken. Jeg klipper ned i nærheden af det samme sted som sidste år, fordi det passer mig rigtig fint at have en busk, der bliver de her 2,5 meter høj. Og hver gang jeg klipper i en gren, så får jeg faktisk mulighed for at få endnu flere sidegrene. Det er heller ikke så kønne længere, de her visne blomsterstande, så det passer mig rigtig fint at få den skåret tilbage. Jeg har jo ventet bevidst til det her tidspunkt af året, altså den sidste halvdel af april måned. Fordi man kan faktisk risikere, at man får klippet sin sommerfuglebusk for langt ned i februar eller i marts måned. Og så kommer der noget sen nattefrost, der simpelthen er så hård ved busken, at den slet ikke skyder igen. Så sommerfuglebusken skal ligesom roserne og lavenderne først beskæres i den sidste halvdel af april måned. Nu er min sommerfuglebusk vel cirka en meter, måske en meter og 10 høj, og den vil hurtigt bryde fra de her
grene, de gamle grene, sætte fine blade og til august måned igen være en dejlig sommerfuglemagnet i min have.